Mm-hmm. Hej, velkommen til Bobs juleshow. Vi har været væk, nu er vi tilbage med det her web-tv, radio, tv-program. Ja, så der er nogen, der har spurgt, hvordan vi egentlig ser ud. Ja, sådan her ser vi ud. Vi har været væk, og det har vi været lidt ked af. Men vi vil gerne love at komme tilbage i det nye år. Inden da vil vi gerne ønske jer alle sammen en glædelig jul og et godt nytår. Og det gør vi med den her lille juleliste med julegaver til jer lyttere og seere nu også. Det er fordi, der er en undersøgelse, der har vist, at de fleste kvinder er rigtig dårlige til at købe gaver til sig selv. De køber til alle mulige andre. Men så vil vi ligesom komme med nogle hurtige tips, sådan julehurtigt. Og vi har bare samlet et par stykker. Den første, vi lige skal nævne, det er den her. Den hedder Førsteelskeren af Leonora Christine Skov. Og den har fået dårlige anmeldelser af mandlige anmeldere. Men jeg kan godt sige det. Det er et billigt grin. Hold kæft, hvor er den sjov. Der er altså et portræt af en kunstnermand med narcissistiske tilknytningsforstyrrelser. Jeg vil ikke sige, om han minder mig om nogen. Jeg har læst det meste. Ja. Altså jeg regner med, at juleferien vi har nået sidst. Jeg har ikke læst den. Men jeg må bare sige, men køb den. Jeg synes, og, det er fedt. Altså ham der Nat Kempinski, der er i den der bog, han minder lidt om nogen vi kender. Jeg siger ikke mere, men... Altså en mand eller en kvinde? En mand. Men jeg tror jo, at det må være en Leonora kender selv. Det ved jeg da ikke noget om. Jeg er da ligeglad. Når jeg læser en bog, så læser jeg den for mig selv. Du har jo læst den. Jamen, jeg har da læst den næsten. Ja. Det er ret typisk. Jeg har læst nok til at sige, wham, tag det. Det er en af gaverne. Det var en af gaverne. Ja. Hvad er der så? Hvad har du ellers? Ja, så har jeg faktisk... Jo, så kan I... det er også gratis. At man kan lave en bevægelse, hvor man går ind for øremærket barsel til prinserne. Altså det er KP Frederik, og det er ikke KP Joachim. Vi synes bare, land skal ikke følge eller land fly. Altså hvis de nu gik foran, og I gik foran læser med at sige til dem, at de skulle tage barsel, så ville jeg sådan set godt være med til at betale det. Ja, vi går ind for øremærket barsel til prinserne. Ja, til prinserne. Ja. Og til alle mænd. Ja, og hvis man ligesom ikke synes, det er gave nok, så må man slå på en eller anden mand i sin nærhed og sige, at han skal til barsel. Vi har faktisk lavet en Facebook-side, som man kan gå ind og like. Ja, og der er i løbet af 9 måneder kommet 18 likes. Så det så vi kunne godt bruge nogle flere. Har du den igen? Nej, den er der. Nej, det er vildt pinligt. Vi kunne den godt lever bruge flere likes. Alle jer Bob-fans. Ja. Flere likes på den der øremærkede barsel. Ja. Så har Mette en drøm. Mette er hippien i Bob. Jeg er den hårde, Mette er den bløde. Mette, du har sådan et stort ønske om, at folk skal tale pænt til. Ja, jeg synes, der har været lidt mobning på især de sociale medier de sidste halve år. Senest gik det ud over vores kære kulturminister. Der er mange, der går ud over. Der er mange, der gik ud, og det gik også ud over Helle Thorning-Schmidt og hendes mand. Jeg har taget en solidaritetsjakke på i dag. Det er faktisk min statsministerjakke til ære for Helle Thorning. Ja. Og Helle. Jeg synes, det er ærligt, hvordan folk taler til hinanden på Facebook på andre sociale medier. Jeg synes, at man skal til at opføre sig ordentligt. Hvis du ikke har noget godt at sige, så lad være med at sige det, eller sig noget, som er pænt. Altså, du behøver ikke at svine folk til. Der er sådan noget opstået en vemmelig. Man kunne sige glædelig jul, men ellers kunne man også, den her har jeg lavet til Mette i julegave. Ja. Har du nogen julegave til mig? Nej. Nej, det er sgu ret typisk. Men det her, det er en venvenner, og nu vil jeg vise, hvordan den fungerer. Og så skal du sige, om. Og den er i familie med røgvenderen, som jo også er et meget kendt redskab, som mange godt kan bruge i deres have. Men vindvenderen, den kan vende strømninger, tidsstrømninger. Og hvordan folk taler på Facebook. Ja, så når du sidder foran din computer, og der står en dårlig bemærkning, så gør du sådan her, og så forsvinder den. Okay. Men pas på med den, fordi den... Hvorfor lige Det ved jeg ikke. Man skal jo sige et eller andet. Hvad vil du altså sige? Skulle du sige glædelig jul? Eller hvad vil du sige? Jeg vil bare sige, hold op med det sprog. Godt. Ja. Det Mette har den. Jeg vil ikke blande mig i, hvordan hun bruger den. Det, ja. Så, ja. Og, tak, skat. Nå.
Jeg har ønsket mig en plastikoperation. Jeg fylder 50, og jeg har fået sådan noget... Prøv at se, hvis jeg gør sådan her. Jeg kan godt se det. Kan du godt se det? Kan du få det til at gå væk på en økologisk og billig måde? Ja, fordi det var alt for dyrt der. Vi havde jo et radioprogram, hvor jeg fandt ud af, at jeg ville koste 150.000, fordi han mente, at jeg skulle have et brystløft på et tidspunkt. Det forstod jeg simpelthen. Det forstår jeg jo ikke, som ikke har nogen barn. Men de der ville begynde at falde. Okay. Og så skulle jeg også lave næsen. Ja, og noget jeg synes, du har en pæn næse. Tak. Nå, men det har vi kan du råd få det her til at gå væk? Jeg prøver med noget te. Og så imens, der kan du fortælle, hvad du ellers ønsker dig, eller hvad men jeg har måske noget mere hernede. Okay. Jeg kan ikke både... Nej, okay. Jeg skal lige hernede. Fordi jeg har købt en perma-BH. Det er... For det første kan det være virkelig svært at vaske en BH ordentligt. Og for det andet kan det være rigtig svært at finde den. Og finde en, der ligesom altid gør, som man siger. Hvor er den fed? Er den ikke flot? Er det ikke et kunstværk? Nej, altså det tror du, men jeg er jo så fladbarnet, at det er sådan set min BH. Men hvad er en perma-BH? Det forstår jeg simpelthen. Jamen det er fordi... at så har... Permanent? Ja. Du kan få den tatoveret heroppe, og så sidder den. Og det koster ingenting, og den skal ikke vaskes, og den skal ikke findes, og den bliver ikke glemt. Altså man er ude at lege. Den på, eller? Ja. Smart. Det er så Vibeke Roland, der lige har lavet den her. Men jeg, altså for mig, som ikke har nogen barn, rigtigt, altså vil der have en barn, men altså der er det her en god løsning. Nu skal jeg lige prøve lidt ja. med opstramning. Er det det der? Ja, bare hive til. Ja, okay. Jeg kan godt mærke for nogle af de der kvinder, der får plastikoperationer, at det måske kan blive svært at tale. Så det her er en meget økologisk måde at plastikoperere på. Det. Sådan. Men er der ikke andet, du ønsker dig? Er der noget, du ønsker dig til mig? Altså, jeg skal gøre som julegave til dig. Altså som bobpartner. Altså, du kunne starte med at møde til tiden, når vi skal noget, ikke? Ja. Og så kunne du... Så kan du prøve at behandle mig på en måde, så jeg ikke tror, at du for som om du synes, du kan lide mig. Prøv at lade som om, du kan lide mig bare en lille smule. Okay. Og så komme til, for sag. Nå, men jeg ønsker mig i hele 2013, og det er også til jer seere og lyttere, det er, at alle i 2013 har ja-hatten på. Altså ja-hatten, ikke? Man skulle det er sådan en, der siger ja. Det er sådan en, så hver gang der er nogen, der foreslår noget, så siger man, har du lyst til det? Ja, det kunne sgu. Hvad skal du have en på skallen nu? Nej. Ja, for jeg har ja-hatten på. Nej, altså, ja-hatten, ikke? Det er i stedet for altid bare sådan at komme ind og sige, lortedag. Så vær glad og optimistisk og tænk, vi kommer igennem den her finanskrise. Vi er jo kommet så langt nu, så ja-hatten på, vi skal nok komme igennem det. Ja, vi skal nok finde ud af det der med øremærket barsel til prinserne. Ja, vi skal nok finde ud af det med prostitution. Don't go there. Nej, der går vi ikke i det. Det er meget uenigt. Jeg vil gerne sige, Gud bevarer han i Fønsby. Nu er jeg her. Se, nu laver vi en øvelse, som man kan lave med sin bedste veninde derhjemme, og det er også en slags gave. Hvis man ikke har noget spejl, så kan man bruge sin veninde som spejl. Så kan du mærke, hvor flot det bliver? Altså, er det en gave til mig? Eller det er en gave til dig. Ja, det er rigtig pænt, faktisk. Det er det, man har sine veninder til. Det er, hvis man ikke lige selv... Sådan der. Det er også nogle veninder, der siger til en, hvis man har persille mellem tænderne. Hej det. Nej, de er bare gule. Nå, gule tænder. Vi har også en anden gaveidé til Bobs lyttere og læsere. Det er bogen, den feministiske, elitefeministiske gaveidé. Kvinde, kend din vin. Det er sgu nyt. Det er ikke sikkert. Og nyd den med større glæde. Det er Annette Rosberg og Nanna Vad, der har skrevet den. Elitefeministisk bingebog. Skal vi lige indføre, at det er jo et af de områder, hvor kvinder virkelig er ved at hale ind på mændene.
Altså, det er det der med lige at pimpe den lidt for meget. lidt for meget. Ja. Og hvis man så har et problem med det, så giver den her bog jo et sindssygt godt råd. Men har vi et problem med, at kvinder er ved at hale ind på mændene på vinområdet? Du ved, feminismen er jo fyldt med dilemmaer. Ja. Og det her det er et af dem. Det er jo, at rødvin smager rigtig godt, men det er jo ikke specielt sundt. Så vi vil sige til vores lyttere og læsere, at der vil vi måske ikke have ligestilling lige der på drukområdet. Men Der er en skid hvis vi nu pimper alligevel, ja, så er der et godt råd i den her bog. til damen med de blå tænder. Og det er, at når I så har drukket for eksempel, og børnene lige er inde og se fjernsyn, og I ikke har råd til at, eller tid til at gå ud og børste tænder, så har I altså, ifølge Nanna Vad og Annette Rosberg, en tandbørste og lidt, for eksempel et piskefløde i tasken, eller noget mælk. Kondenseret. Ja. Ja. Hjælp det? Nej, men det gør det sikkert på unge pigetænder. Eller, Du er ikke så lidt frækker. nej, men du havde ikke blå tænder. Nej, du havde ikke blå tænder i udgangspunktet. Jeg havde bare gule. Ja, Men men dem har jeg også tænkt mig at få bleget her sammen med min plastikoperation. Men det var det Ja, fra os. Altså det kan godt være, at det var for lidt. Men vi har prøvet at give jer nogle gode råd til at komme igennem juledagen. og vi glæder os rigtig meget til det nye år, hvor vi skal komme med masser af feministisk input her på kanalen. Ja. Det er vores nye medie. Det er super. Det er det nye røde. Redwashing. I Redwashing hele- of feminism. Ja, det er Feministisk Front anno 2013. Rødvask. Glædelig feministisk jul fra Bund og Bjerke. Vi ses i 2013. Pas godt på hinanden.